Jeg hedder Mia. Jeg går på Bobia-skolen, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Man må faktisk male det fuldstændig, ligesom man har lyst til. Prøv at komme tættere på mig. Jeg har ikke set det der med mammut. Se, der er en død mammut der. Ja. Det er ikke den.